Her er Katrine og Poul. De driver et landbrug med planteavl og specialafgrøder. Katrine og Poul vil gerne sprøjte mere præcist for at få højere udbytte og lavere forbrug af hjælpestoffer. De vil gerne sprøjte mod ukrudtet i marken og kun ramme ukrudtet. Samtidig vil de gerne sprøjte med andre midler på spinaten. Katrine har hørt om en sprøjte, der netop er i stand til at genkende planterne på marken, mens den kører. Derfor kontakter Katrine AG Precision. AG Precision kommer forbi og forklarer nærmere om ARA for Eco Robotics. De miljømæssige og økonomiske fordele er tydelige for Katrine og Poul. Katrine og Poul køber ARA-sprøjten, og AG Precision leverer. Nu kan Katrine og Poul udnytte deres hjælpestoffer i planteavlen til gavn for miljø og planter.